Hvad var det, du sagde til mig sidste gang, jeg spurgte om chips? Nø, det er mine. Det er kun mine. Se, rør. Skal jeg slet ikke stå? Ah, okay, det går. Gå væk. Ah, ah. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg har lige været i bad, og klokken er 10 formiddag. Eller, det er morgen. Det er mega morgen for mig, okay? Og jeg ser virkelig slidt ud. Okay, men det var... Ej, nej, I må ikke se min delipak. Nej. I dag bliver det en vlog, og den her vlog kommer til at være... Jeg spiser kun slik i en hel dag. Eller 24 timer. Hvad plejer man at kalde de her videoer for? Jeg ligner en regnorm. Jeg plejer altså sjældent at spise slik. Det er ikke altid at spise slik, bare lige sådan, så I ved det. Jeg har ikke spist noget endnu, seriøst. Jamen, jeg mener, at jeg har ikke spist noget, for at være helt ærlig. Jeg tog direkte i bad, da jeg vågnede op, og nu er jeg så her, og klokken er snart 11, tror jeg. Og så her lige om lidt, så skal jeg mødes med nogle af mine veninder. Jeg har sikkert set dem før. Vi ses. Hey guys. Hey. Jeg har lige gjort mig klar. Jeg er så tøj på, og jeg har puttet deodorant på mig selv. Og så har jeg puttet parfume. Ej, jeg synes i mit tøj, er det ikke fedt? Jeg har bestilt sådan en her taske, og så sådan en her t-shirt. Og så de her bukser fra Carhat. Mums. Jeg ved aldrig, hvordan der mit hår, der skal sidde. Jeg er bange for, at jeg har en bussemand. Jeg hader at filme en video, hvordan man har noget på sit ansigt, og så er det der igennem hele videoen. Det er ordentligt flot, især hvis det er en bussemand. Til at starte med, så har jeg sådan her slik-vitaminpiller, eller sådan noget der. Det er sådan nogle tykke vitaminer. I don't know, det er vegansk, så. De her, de spiser jeg 3 gange om dagen, fordi at jeg får ens hår til at vokse. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg føler bare, at jeg vil sund, når jeg gør det. Kender I det? Jeg har faktisk også nogle andre piller. Sådan nogle her. Se, det her, det er herrevolumen. Jeg ved ikke, om I kan se det. Hvad er det for noget? Min mor købte den til mig for lang tid siden. Det gør ens hår stærkere, sådan, så du taber det så meget, som du plejer. I don't know. Altså, jeg synes, det har hjulpet meget på mig, så jeg ved ikke rigtigt, om det hjælper på alle sammen, det her, men... Ja. Det var den første slik... Hvad hedder det? Tænk, jeg skal spise slik en hel dag. Og bare, venner, det skal bare lige understreges her, at jeg lyver ikke, eller jeg snyder ikke i den her video. Jeg gør præcis, hvad der er, jeg har sagt. Jeg spiser ikke bag kameraet, som mange andre YouTubere har gjort. Ja. Se, cola slik. Der var fitness i går for at træne, og så gør jeg det her eget selv. Okay, jeg går over til mine venner, jeg er slet ikke sulten overhovedet. Lige nu, jeg prøver over til den. Okay, det skal jeg nok, jeg skriver til dig. Jeg kunne lade se min nye spejl i elevatoren. Og nej, de her fuglefrø, de er ikke til mig. Det er til mine venner. Så jeg skulle hente med til dem. Lige nu så venter jeg hen ved stationen, og jeg venter på Lea, hun kommer. Og så kommer de andre også efter. Der er en, der griner af mig, der er noget lige nu. Wow. Hun kigger på mig og griner af mig på bogstaveligt talt. Det er derfor, jeg hader at filme i offentligheden. Det er ikke kædet, nu er der flere, der griner. Okay guys, Lea lige kommer. Jeg kan ikke spise normal mad, jeg kan kun spise slik. Hvis I spiser mad, så spiser jeg kun slik, okay? Ja. Okay, Fatima, du har en flot kjole på i dag. Se en Justin Bieber t-shirt. Okay, det der sker nu, det er, at vi sidder i bussen. Jeg kan nok lage det. Lige nu så er vi inde i sådan en restaurant, som hedder... Et eller andet, de sætter nu over hende, så... Hvor er jeg? Imens der er, at de har ikke købt nu, hva'? Moms, jeg vil også gerne have... Har du ikke været på toilettet flere gange på grund af slik? Jeg lavede lort en gang om morgenen, men det var en hård lort. Uff, der kom nødder med ud. Det der vinkum i. Okay, men jeg sidder her og spiser slik, mens der er, de spiser deres nødder. Og hende der... Kokkjokker. Moms. Okay. Det er Kipslot Size, og du siger vi. Jeg er strømbrudt. Vi tager over til Fælleparken, og vi skal mødes med Emma. Emma er på vej herovre. Ej, ærligt skat, Fatima, din kjole ser så flot ud. Wow.
den blæser helt som en blomst. Venner, jeg har faktisk noget, jeg gerne vil sige til jer. Jeg har holdt det hemmeligt i mega lang tid, og jeg tænker, at det her det er det rette tidspunkt at fortælle det. Jeg har fået en kæreste. Joker. Du troede lige på det. Du troede på det. Det er mega varmt lige nu. Uff. Er det ikke bedre, hvis jeg filmer sådan her fra nu af? Det ser bare mærkeligt ud. Folk, de spiser fuglefrø. Jeg ved ikke, om nogen af jer spiser sådan noget her. Det er sådan noget, som fugle spiser. Men jeg sidder og spiser slik i stedet for. Jeg ved ikke, hvorfor, men hende der ikke lige pludselig bliver dejlig. Lige nu så er jeg blevet hentet min søster, og vi sidder i bilen. Lad mig stikke af. Okay, lige nu så skal vi lede efter sådan noget, nogle ting til en skildpadder. Er der med at blive foder? Oh my god. Hvad er det for noget tøj, du har på i dag? Jeg har sådan en buksedragt, som jeg har købt på Malta. Hvad? Vi skal ind i IKEA derovre. Okay, det er en stor plante. You did it. Der tog vi et spejl. Hej venner. Jeg er så sulten. Jeg har lyst til ordentlig mad. Jeg mener det ordentlig mad. Jeg havde lavet noget spaghetti i går, som jeg måske... Nej, jeg gør det ikke. Nej. Wow, jeg har ikke spist ordentlig mad i lang tid. Er det ikke sådan... Jeg har ikke spist ordentligt mad i 9,5 timer, cirka. Jeg har heller ikke drukket vand, okay? Jeg lover, at jeg ikke har drukket vand. Jeg har ikke drukket vand. Jeg mener det. Jeg har kun drukket den der slotsejs der. Nå jo, og by the way, venner. Det der med, at jeg kun spiser slik en hel dag, så mener jeg sådan usunde ting, hvis I forstår, hvad jeg mener. Sådan chips, sodavand, slik, altså blandet slik, hvad der mere? Lort, tis, du ved, sådan noget der. Jeg får helt kvælme ved at spise slik, det skal være lort, okay? Hold din kæft selv! Jeg gider heller ikke høre på dig. Hvad er det, du spiser? Du får ikke noget. Hvad er det? Det er min aftensmad, ikke? Hvad er det, du spiser? Hvad er dit problem, tror du, venner? Der er ingen lige ved noget, det første, han gør, det er at komme herover og spørge om, hvad det er, jeg spiser. Han vil gerne have slik. Tror du, det er luksus eller hvad? Du får den ikke. Jeg skal helt. Du tog min chips sidst. Okay, jeg er ligeglad. Nej, ja, jeg tog ikke den chips. Du sagde, hvad var det, du sagde til mig sidste gang, jeg spurgte dig om chips? Nø, det er mine. Det er kun mine. Giv mig slik. Okay, det går. Okay. Jeg skal ned der. Kom væk. Jeg beder ikke om alle slik. Du har spildt alle min slik. Jeg skal bare have en vinger med, mand. Her, hvor er vinger med? Her, spis den. Er du forstået? Kom her, kom her. Kom. Men jeg var nede ved til. Jeg kan altså ikke spise mere. Jeg har kvalme. Rigtig. Okay, der er masser af slik her. Mums. Jeg tænker mig at klippe det af kameraet. Nå. Nå, skat. Skat. Nej, jeg skal. Okay, Chris, hun buser, okay? Så virkelig slidt ud. Chris, jeg vil sidde i Fælleparken lige nu, og og det her, det tæller som usundt. Altså, det er usundt. Det er Red Bull. Der er masser af sukker i, venner. Chris sagde, at jeg skulle købe den her, så jeg sådan, okay, fint. Ja, hun giver mig lov. Og vi snakker om vores kærlighed, det er jo lidt frem og tilbage. Der, du ved. Vores kærester. Ja, vores kærester, du ved. Er det min numse er lille, ikke? Og den har altid været lille, okay? Du må gerne få min røv med, Chris, ikke? Hallo, okay. Jeg har aldrig fået det herfra. Du er sådan en prut. Du er lige været på turnet. Det, hvis I kunne lugte det, ikke også, så havde I siger sikkert, at jeg overreagerer. Sjælland! Hej venner. Det er... Min ryg! Vent lige. Du er så dramatisk. Min ryg sagde knæk, jeg mener det. Er det farligt? Ej, jeg er bange for, at jeg dør. Hvorfor? Lige meget, kom videre. Og jeg tænker sådan, at jeg burde spise noget aftensmad, men det jeg skal spise, det er slik, så det er ikke særlig sjovt. Jeg ved ikke, altså jeg vil ikke love på, om videoen slutter nu. Jeg ved ikke, om den skal... Hvad sagde du lige? Jeg ved ikke, om... Jeg vil ikke love på... Jeg vil ikke love på... Jeg vil ikke love om...
Den der ved det, de ved det, den ikke ved det, de ved det ikke. Lad mig sige det sådan der. Mm. Og så min røv. Stop. Hvorfor? Du gør det i alle dine videoer. Ja, det er godt. Det er jo gymnastikvenner. Okay, hej venner. mig og Chris, lige nu, ikke? Vi sidder og laver sådan en ting, hvor der man skal kigge på hinanden i 10 minutter uden pause. Det er derfor, jeg kigger på jer lige nu. Chris ligger her, jeg ved ikke, om I kan se hende. Det ved jeg heller ikke. Vi prøver, det så får man en deeper connection. Hvis man kigger... det er svært ikke at kigge i kameraet. Hvis man kigger på hinanden i 10 minutter, jeg ved faktisk ikke, om man må snakke, men det gør vi altså. Og man kigger hinanden i øjnene, og ingen andre steder. Ingen andre steder. Så skulle man få en deeper connection efter. Så vi tester det her lort. Ja, det er så akavet det her. Jeg har aldrig kigget på en så lang tid. Det er meget dybt. Nej, det har jeg heller ikke. Jamen, det er det. Fordi når du snakker, kigger man jo normalt væk. Mm, jeg har faktisk prøvet det, ikke? Da jeg havde sex med en, så var det så, at vi kiggede på hinanden, men det var... Vi er færdige med at kigge hinanden i øjnene nu. Det var meget intenst. Og vi, det er ikke løgn, sådan vi gjorde det. Vi lå straight 10 minutter og var... glode på hinanden. Og jeg har talt, ikke? Jeg føler, at mig og Chris, vi sådan er ved at blive caster nu. Ja, jeg tror også, jeg blev forelsket i ham. Prøv lige at kigge på en af jeres gode venner i ansigtet, ikke? I 10 minutter, bare uden pause, bare kigge hinandens øjne, uden at sige noget. Eller, I må gerne snakke, ligesom mig og Chris, vi gjorde selvfølgelig. Det giver jeg lov til. Vi ses senere, okay, venner? Hej guys, og paparazzis. Folk de kigger på til det. Men det der sker nu, det er, at jeg sidder på en café med Emma, Mathilde og Mathilde. Jeg sidder med to, der hedder Mathilde. Ej, hvor min hud, den glor hænger. Kan I se det? Kan I ikke lukke mere? Ja. Og kage er ikke det samme. Jo, det er. Og jamen, jeg ved det heller ikke selv, fordi hvad er slik? Slik, ja, ikke? Er det ikke sådan? Chips er chips og kage. Jeg ved det faktisk ikke. Altså, jeg har drukket Slush Ice og Red Bull og slik. Så... Okay venner, jeg er lige kommet ind på det her toilet her, ikke? Og læg mærke til den her blomme, der bare ligger på toilettet. Er det ikke sundt for den? Den sidder bare der alene. Vi tog egentlig bare her på toilettet for at sige hej til jer, fordi jeg synes, det var langt til siden. Jeg følte bare lige for at sige hej til jer. Jeg har det lidt akavet lige nu, venner, som I kan mærke, måske. Jeg vil nok ned og se mere, okay der? Der sker ikke noget specielt, så I kan godt glemme noget. Jeg har købt noget meget usundt her. Jeg var lige med McDonald's derhenne. Det er med at købe en fritter. Cola. Okay, skål. Jeg har noget svar om. Hej igen, venner. Jeg har aflyst mine aftaler med de andre. Jeg havde en aftale her lige om lidt om sådan 10 minutter, tror jeg. Hvad er klokken? Ja, okay, klokken er næsten 1:30 om natten, så jeg har ret i kvalme, fordi jeg føler ikke, jeg har spist nogen mad. Min kamera er sluk. Nej, ikke sluk, ikke sluk. Men i hvert fald tusind tak, fordi du så mindre videoer. Giv gang videoen eller like, hvis du gør med flere, som har videoer frem til min kanal. Jeg skal skynde mig. Det betyder mega meget for mig, hvis du gør at subscribe på min kanal. Jeg skal slå en prut, og jeg skal lå lort lige om lidt. Og det skal også lige siges, ikke, at jeg elsker det her outfit. Okay, det var det. Hej. Venner, vi ses.